Blandt Syd- og Sønderjyllands mange kønsteder, ja, så er nordsiden af Vejlefjord, hvor vi er nu, noget af det ypperste. Og når vi nu er i gang med en tidlig picnic, ja, så skulle du ikke undre mig, om der et eller andet sted her også er en kop. Hey Flemming, prøv at se, hvad jeg har fanget! De her kammuslinger, jeg har i nettet her, dem skal vi have marineret og sat på et grillspyd sammen med kæmpe rejerne. Så skal vi have grøntsager på og have dem grillet. Så skal vi have lavet nogle stegte ris, vi skal have serveret til. Og når jeg så kommer op, så skal vi have snakket om noget så vigtigt som sex om dagen. Her er en fantastisk stilhed. Her er masser af flotte naturindtryk. Og så er der masser af frisk luft. Livsvigtige ingredienser for de patienter, der var indlagt herinde bag mig på Vejle Fjordsanatoriet i forrige århundrede. Det var folk med tuberkulose. De skulle komme sig i den friske luft, men mange døde af sygdommen. Det gjorde også den færøske forfatter Jørn Frans Jacobsen. Det var ham med romanen Barbara. Den skrev han faktisk herinde på sanatoriet fra 1934 og frem til sin død i 1938. Flemming, han har lige talt om frisk luft, og det er vi jo meget af her ved Vejle Fjord. Men vi skal også have den rigtige ernæring. Sundhedsfolkene, de har igennem længere tid påpeget, at vi skal have 600 gram frugt og grønt hver evig eneste dag. Så kommer folk til mig og siger, 600 gram broccoli, det kan jeg da ikke spise om dagen. Nej, men det er heller ikke det, der er meningen. Prøv at kigge med her en gang. Jeg har taget en dagskost med. Hvis man nu starter om morgenen med at spise yoghurt med drys og en halv banan, drikke et glas juice til. Klokken 10, så tager vi lidt agurke, strimler sammen med noget gulerod. Til middag, der skal vi have frikadeller med agurk, skinke med gul peber og æg og tomat. Klokken 2, der bliver vi sultne igen, så nupper vi et æble, to grovkiks. Til aftensmad, der kunne vi servere den her, som er stegt kylling på tomatsovs med pasta og masser af grøntsager. Ja, så har vi faktisk allerede fået vores 600 gram grøntsager om dagen. Og det er slet ikke så svært. Det eneste kræver, det er bare, at vi tænker os lidt om. Her lige neden for sanatoriet, der ligger Træskohage Fyr. Engang ledte fyret søfarerne sikkert gennem fjorden. Fyret er for længst slukket, men det tjener stadigvæk et formål. Selvom lyset ikke gik ud for over 20 år siden, så er det et sted, hvor man virkelig kan få en stor oplevelse i dag. Fordi det viser jo ikke vej for de søfarende længere. Ja, det gør det måske lidt i form af landkending. Man kan jo se det. Det står som varetegn her på den pynt, der skyder frem. Men derudover gør det ikke. I dag er det mere for os landkrabber. Vi har mulighed for at gå op i fyret, og dermed så kan vi komme op over fjorden her. Vi kan se fuglene, der ligger og svømmer rundt nede på havoverfladen. Det kan være lidt vanskeligt nogle gange at se, når vi er nede her på jorden. Men når vi bevæger os de der 14 meter op, som vi kan komme i fyret, så får vi simpelthen et utroligt flot udsyn og kan se det meget tydeligere. Det er ud over fjorden, men samtidig så kan vi også kigge ind over land her. Og der får vi også nogle oplevelser, som vi ellers ikke får, når vi bevæger os rundt herinde på landjorden. Fordi i dag er det bare et fladt land, at vi går på. Men når vi kommer op der, så kan vi se, at det er faktisk ikke så fladt endda. Det ligger i bølger, fordi det er skabt af havet, den her lille pynt, som fyret det står på. Det er simpelthen nogle strandvolde, der er lagt uden på hinanden ved havets kraft med bølgerne og strømmen. Det er der aflejret sand lige så stille rundt her, og det har lagt sig i lag uden på hinanden. Og det er det, vi bevæger os på. Det har vi overhovedet ikke nogen anelse om, når vi går hernede på jorden. Men bare ved at komme op i tårnet her, så har man altså mulighed for at se de her lidt sjove landskabsformationer. Så på den vis, der kan man sige, at fyret det fungerer stadigvæk, men bare ikke med den oprindelige funktion. Og alle har adgang til det? Alle har adgang til det, ja. Det står åbent døgnet rundt, og alle har mulighed for at komme her. Vi skal også have tilberedt vores kammuslinger og vores kæmpe rejer, som vi har hentet ude i havet. Det gør vi på den her måde. Kammuslingerne, dem har jeg lagt ned i den her marinade, hvor der er olivenolie, fennikelfrø og citrus. Så tager vi dem simpelthen, kammuslingerne, og stikker dem på et spyd. Og så ind imellem her, der er sat kæmpe rejer, og så er sat en masse lækre grøntsager. Der kan I tage alle de grøntsager, I har lyst til. Så skal vi også have lavet en garniture hertil. Vi skal have lavet nogle stegte ris. Der tager jeg lidt løg først og mine asiatiske grøntsager. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for nogle grøntsager I tager.
Det er også ligegyldigt, om de er frosne eller friske, fordi der er faktisk lige så mange vitaminer og mineraler i frosne grøntsager, som der er i friske. Det er bare smagen, der spiller lidt ind. Så steger de godt igennem, så kommer vi noget ketchup mayonnaise på, som er en meget, meget sød sojasauce. Så skal den selvfølgelig også have lidt af vores berømte fiskesauce. Så skal det bare lige vendes rundt en gang. Lige steges godt rundt. Når det så er blevet det, så tilsætter vi en hel masse forkogte basmati-ris, der er fuldstændig afkølet. Så klister de nemlig ikke så meget. De kommer på. Og så er der faktisk kun lige tilbage. Og forvent det hele rigtig godt rundt. Ja, og så selvfølgelig lige smage det til med lidt salt og peber. Så er det klart. Og så er vi faktisk klar til at grille vores grillspyd, og det gør vi herovre på vores udendørsgrill. Her i umiddelbar nærhed af Vejlefjordsanatoriet, der ligger Sneglebakken. Og Gert, den har jo en ganske speciel historie i relation til tuberkulosesanatoriet. Ja, Sneglebakken, den blev anlagt for cirka 100 år siden som en videnskabelig sti. Og det videnskabelige i den, det bestod i, at professor Saugmann, som var chef her på stedet, han ville have en målestok for, hvornår tuberkulosepatienterne de var ved at være raske. Og det kunne man simpelthen afgøre, når man som patient havde mulighed for med luft- og lungekapacitet at nå hele vejen op på toppen af den her snodede sti op på Sneglebakken, så var man rask og klar til at blive udskrevet. Gert, vi har posen endnu, så jeg tror, vi får lov til at have far lidt senere i dag. Hvad så, er I sultne? Sultne og kolde. Det var godt, I kom nu, fordi maden den er også færdig. Men vi skal også lige huske på, at vi skal hjem i køkkenet. Der skal vi hjem og have lavet den her franske specialitet, en bouillabaisse-suppe med et hav af fisk og muslinger. Og så skal jeg have lært Flemming, hvordan man laver de her, ikke mindre end Danmarks bedste flyt. Det var så Vejle Fjord. Denne gang afviger lidt fra sporene i landskaberne, som vi ellers har fulgt. Men de ligger faktisk lige i nærheden. Sporet ved Hornsyl og sporet ved Klakring Skovhave. Hvis du vil se, hvordan Lars tilbereder maden, ja, så skal du kigge med på TV Syds middags-TV i morgen.